En ret hurtig sag, 299 hestekræfter. Det er en firehjulstrækker, den har to elmotorer, og så går den altså fra 0 til 100 på 6,2 sekunder. Bilen her, den kommer altså til at indgå i en forsøgsordning. Vi har indkøbt 10 styks, og nu vil vi over det næste år finde ud af, om vi rent faktisk kan lave vores patruljearbejde med elbiler. Dansk politi råder over ca. 3.000 køretøjer. En fjerdedel af dem er sagsbehandlerbiler, og så har vi så alle mulige andre former. Men patruljevognene er faktisk dem, der udleder allermest CO2, men det er også fordi, de kører allerflest kilometer. Kendere af vores patruljevogne vil måske ret hurtigt lægge mærke til, at bilen her den har en lygtebro på taget. Tidligere har vi været vant til at se små runde, det vi kalder syltetøjsglas på taget, men her har vi altså valgt at montere en lygtebro. Det er en LED-lygtebro, den er meget, meget flad, og den lyser utrolig kraftigt. Stafferingerne på bilen er faktisk også nye, men der tror jeg, man skal være en rigtig stor kender af vores køretøjer for at kunne se det. Vi har fået sat nogle nye reflekser på, der giver et meget bedre genskær, når det er, at der kommer lys på dem, så vi bliver endnu mere synlige derude. Og det er jo rent faktisk det, det handler om for vores biler her. Vores uniformerede køretøjer, dem skal man kunne se, og det skal jeg love for, at man kan nu. Patruljevognen her er også udstyret med en masse små blå dioder hele vejen rundt, det vil sige, de blå blink, de sidder også nede i kofangerne i den højde hele vejen rundt om bilen, så den er rigtig, rigtig synlig, når vi tænder for de blå blink. Samtidig så vil man også kunne se, at foran, der har vi altså nogle hvide dioder, som blinker hvidt. Bilen er jo faktisk en SUV, den er forholdsvis stor, den er høj, vi kan sætte os rimelig nemt ind i den, men den ser også meget buff ud, synes jeg, den ser meget muskuløs ud, så det er et helt nyt udseende, det vi er vant til. Når man så kommer her ind i bilen, jamen så oplever man jo også, at det er en stor bil, for der er rigtig meget plads inde i bilen. Jeg sidder her med mit føringsmiddel, med pistol og håndjern og det hele, og jeg sidder faktisk rigtig godt. Når man så tager et kig på instrumentbordet og alt det omkring mig her, jamen så vil man måske også lægge mærke til, at der mangler en stor skærm her. I vores andre patruljebiler har vi sat en stor skærm op, hvor vi betjener vores radio, vores udrykningssignaler osv., men den er ikke i denne her bil her. Vi har simpelthen fået bygget det ind i bilens originale skærm, og her kan jeg så betjene radiokanaler, og jeg kan også tænde for de blå blink, hvis jeg vil det. Bilen her er jo ikke udstyret med gear overhovedet. Den har ét gear, det er det. Den kan så selvfølgelig køre frem og tilbage, men du skal ikke sidde og skifte gear, der er ikke nogen gearstang. Den har trods alt bare en lille gearvælger oppe ved rattet. Alt, hvad du skal betjene, det sidder op ved rattet, så du behøver ikke at fjerne dine hænder. Det er en kæmpe stor fordel, også når vi taler sikkerhedsmæssigt. Og når vi er ved det sikkerhedsmæssige, jamen, så har bilen også en masse assistenssystemer. Det er jo en kæmpe stor hjælp, når der er, man ligger og kører derude, for vi kører meget ekstrem kørsel. Og dem kan vi altså indstille med bilens egen skærm. Der er jo sådan noget som lane assist, det vil sige, den holder bilen i vognbanen. Der er også automatisk fartpilot, og så kan vi indstille undervognen, om den skal være blød, hård eller hvordan den skal være. Så bilen, den kan rigtig meget. Når vi så kommer herom til bagsædet, jamen så kan vi jo også se, at der er rigtig, rigtig god plads. Det er jo bare en kæmpe, kæmpe stor bil. Og vi har også brug for plads på bagsædet, for det er jo her, vi eventuelt vil have anholdt det. Bagagerummet her er ikke fyldt op, som det kommer til at være, når bilen den bliver leveret til politikredsene. Men når den gør det, jamen så vil den have et skuffesystem bagi, og i det her system her, der har vi en masse materiel, vi skal bruge, når det er, vi arbejder ude på gaden. Der kan være førstehjælpsudstyr, der kan være afspærringsmateriel, og noget sporsikringsudstyr osv. Men det kommer til at være heromme bag i nogle store kasser, så det ikke skøjter rundt bag i bilen, når det er, vi kører udrykningskørsel. I hele 2023, så vil de her 10 patruljevogne være ude i politikredsene, hvor de vil blive evalueret, de vil blive prøvet af, de vil virkelig blive udsat for alt det, som en patruljevogn med fossile brændstoffer bliver udsat for, så vi kan se, om de rent faktisk kan det, de skal kunne, når det også er en elbil. Politikredsen er forskellige. Der vil være store byer, det vil også være nogen, hvor der har store afstande ude på landet. Så der er rig mulighed for at få testet de her biler af i alle de miljøer, som de skal kunne bruges i. Og med de her biler og med vores sagsbehandlerbiler, som også er elbiler, jamen så har vi altså taget et skridt i den rigtige retning i forhold til at få nedbragt CO2-udledningen. Så dansk politi er på vej. Vi bliver et mere bæredygtigt dansk politi.